Kan du ikke lige råbe Tremarella? Kan du ikke lige råbe Tremarella? Så er her bund fandme i gang. Så er der gang i. Det er en guldod. En lille guld. Det er sgu dejligt. Og så er en flot fisk. Ja, tak for det. Bum. Bum bum. Guld. Ja, for pokker da. Så er vi i gang. Det var 2. Ja. Det er med nogle flot farver, den har. Ja, det er sindssygt flot. Halløj. Mig og Bo, vi er jo taget til Tusind i dag, og det er sgu egentlig gået, det er gået okay. Jeg har fanget 3 regnbuer, den største på omkring 2,5 kilo. Bo har fanget 2 guldodder, lige omkring 1,5 kilo per styk. Og min allermindste på, jeg tror den har vejet omkring 700-800 gram eller sådan noget. Det er en mix stor, men det er også lige meget. Vi har haft noget rigtig, rigtig fedt fiskeri herude. Bo han har fisket på bunden, og jeg har fisket med bombarder. Og bare ladt den ligge passiv, og i dag der var det så baitfiskeri, der var det bedste. Men som I kan se rundt omkring det, så sø 2 vi har derovre, der er en tredjedel åben. Og derovre sø 1, der er også kun en tredjedel åben. Og der har faktisk forholdsvis været rigtig mange mennesker herude. Men vi fandt fiskene, vi fangede dem, og så skal de bare hjem og lige en smule i rygeovnen. Og så hygger vi os med det. Så er der også aftensmad. Så knæk og bræk.